Og sidst men ikke mindst, sandheden. Assad dræber os, og Assad dræber jer. Blodet er blevet blandet. Assad dræber os. Assad er blevet... Hvor er FN? Og hvor er EU, da den franske journalist Zach Jackie blev dræbt? Hvor er FN? Og hvor er EU, da den amerikanske journalist Mary Colvin blev dræbt? Hvad så? Hvem er efter dem? Hvem er efter dem? En af jeres familier? Hallo, hvor nok? Altså drikker vores blod, og han nyder det. Hvor er FN? Hvor er Danmark? Danmark har fået ledelsen af EU. Kom så. Vi danskere, vi skal hjælpe til. EU. Hvor er EU til at stoppe den russiske veto? Hvor er EU til at stoppe den iranske våben? Hvor er EU til at stoppe den kinesiske våben? Hey ho, hey ho! Hey ho, hey ho! Hey ho, hey ho! Hey ho, hey ho! Assad, Assad must to go! Assad must to go! Hey ho, hey ho! Hey ho, hey ho! Hey ho, hey ho! Hey ho, hey ho! Assad, Assad must to go! Assad must to go! Assad, Assad must to go! Assad must to go! Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Hvor er menneskets rettigheder? Tænk, hvis det var en, du kender, eller hvis det var din mor, eller din søster, der blev voldtaget og dræbt. Hvad vil I så gøre? Hvorfor? Hvad er den store synde, som de har lavet? De vil have frihed. Er det den forbrydelse, de har lavet? Hvem er de børn, der bliver dræbt? De spædbørn, der intet aner i den her verden. Hvorfor? Hvad har de gjort? Den lille dreng, der sidder ved sin fars hoved. Han er død. Så siger han til ham: Far, kom op. Kom op, jeg er ikke mere.